Systems. Hallo og velkommen tilbage til kanalen. Det er Tessan 1400 her. Jeg er i gang med omgang old school gaming. Jeg er stadigvæk havde liggende. Kom jeg i tanke om det. Jeg tror det er, fordi jeg på tiden fik smækket min Battlefield 2 ind på Origin i tidens morgen. Men jeg har tænkt mig at spille en lille bitte smule. Bare for The Old Time 6. Skal vi se, vi har Striker Kargant. Klassisk. Battlefield 2. Og jeg har valgt at køre med single player, fordi jeg ved ikke om det overhovedet er, om der overhovedet er nogen server endnu, der kører Battlefield 2. Måske ikke. Jeg har ikke prøvet det. Men indtil videre, som sagt, der er bare kører vi bare med single player delen her. Hvor jeg har nogle bots og sådan noget mod mig og bots med mig. Og det er Striker Kargant, vi har valgt at køre i dag. Så lad os da håbe, at det der er gang i den. Og jeg beklager lidt, måske at kvaliteten den er ikke lige det bedste, men det er jo et ældre spil. Godt så. Jeg er ikke helt bagud her i Battlefield, så det. Press your enter vehicle key again to exit the vehicle. Sådan der. Bum. Nu kan jeg skifte kameravinkler. Press the right mouse button to fire the secondary weapon. Let's move. Ja, så fik vi udryddet i hvert fald nogle stykker der. Og den der er inde ved at reparere mig. Hvordan gik det? Det gik okay. Godt så frem. Hvordan? Kom nu. Jeg har en kampvogn her. Sådan, det går nok meget godt der. Enemy capture the control point, stand close to the flag. The more players your team has near the flag, the faster it will be captured. Sådan der, fik vi endnu en catch point her. Shit. Nu må du undskylde. Press and hold the right mouse button to control the power of a throw. The longer you hold the button, the further it will be thrown. After you place the C4, press the right mouse button to switch to the detonator. Fingeren smadret der, var korrekt der? Ja, det var godt. Sorry, Chief.
se, om vi kan snige os meget her. Short distances by double tapping your forwards key. Skudt fra en anden side, ikke? Åh. Oh. To reload the weapon, press your reload key. Click the right mouse button on Spotted. You can choose the spotted enemy type from a list. Okay. Yikes. Get back into the fight. Call a medic by pressing the left mouse button. To open the spawn screen, press the right mouse button. God, so. Jeg bliver nok ikke lige. Ah, den er. Ikke, var det lidt. Det var også en charge, jeg fik lavet der. Thank you. Press your inner stationary weapon key to enter the nearby stationary weapon. Prøver alt, hvad vi kan. Get your parachute key to pull the parachute ripcord. Okay. Requesting repair. Over. Oh. Skal du hoppe ud, mand, og revive mig? Hvad sker der? Ah, you missed the square. No. Walk up to the ladder to climb. Jeg gider ikke. Ah, oj. Enemy troop. Kom så, ned med dig. Move your crosshair to guide the missile while it's in flight. Position cleared and under control. Jeg prøver at se her. Ej, han havde ikke springet. Er vi entertain? Vi er entertain. Nu kører vi entertain nu. Nu skal dame have. Press your selected weapons key again to switch firing mode. Okay. Hostile infantry spotted. Over. Press the right mouse button to use the scope. Hold the fire button after shooting to stay in zoomed mode. Oh, goodness. I don't know. Whoa.
for sig. Hvordan? Godt klar. Kom oven igen, eller hvad? Jeg tænker nok. Sådan der. Fanden kigger han på. Se om de slipper bagom her. Om AI'sen nu også er så close som her. Au, det kan næs. Så tager vi ham der. Jeg vil lige spække op igen. Yikes, incoming compound. Station nearby belongs to your enemy. Destroy it to prevent the enemy commander from tracking your movements. Oh. Hey, no medics. Ikke noget medicine. Ja, det bliver en lang kamp det her. La. Jeg kan ikke se noget. Han er lige der. Bum. Au. Men altså, jeg håber I synes om den her lille omgang her med med lidt classic PC gaming her, hvor jeg har valgt at tage sådan noget som Battlefield frem her. Ja, og et par enkelte gamle titler. Ja, altid kan hive frem fra hatten. Reload lige.
er lidt død ned over det her. Nå, du ligger dernede. Det gør det bare til nemmere. Target her. Prøv at se, om vi kan capture den her. Så vi kan lave knivtangen, hvis vi kan få indtaget den her. Ja, vi er der næsten. Helt med dig. Kom nu, ned. Ah, Dan. Hej, så er vi fladet. Sådan der. Fik vi dem klar? Og flader næsten hele vejen op. Sådan der. Og så går vi ellers bare i krig. Sidste capture point. Prøv at være der. Rambo-stilen her. Hvor er han sgu? Ja, ja, han er der. X. Ej, mister vi kontrollen dernede? Ej. Det går ikke. Hvor skal vi hen? Ah! Der kan vi så komme frem. Åh, den der. Det er bare Rainbow's team, skal det ikke være det? Åh, den der. Køb et hjert, du. Skal ikke være det? Køb bare et hjert, Stine. Det er en god gammel Battlefield. Og det har jeg altid været vild med en Battlefield. Og det der er blevet mindre og mindre af, det er, at folk kan mindre og mindre lide de her conquest modes, der egentlig er. Hvad fint skyder du efter der? Kommer de bare løbende dernede fra, mand. Kom nu. Vi har kun to fisk, vi skal smide.
Allan Severinsen. Totalt jihad. Ligesom da man spillede Battlefield 3 og smækkede C4 ud foran jeepen og så bare kørte ind i en kampvogn. Slam bam, man sagde det. Det var eddermed. Det var fun. Det var tider, synes jeg, i Battlefield. Og det var fedt, synes jeg jo, dengang. Griber vi. Au! Så gik den ikke længere. Skræller. Ned med dig. We need support. Do you copy? Enemy car spotted. Hostile armor sight. Goodness. Spawn point, square. So spec ops. Zigzag, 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 zigzag. Åh, min jihad-stil der, man. Ja. Hold da op, man. Det er Ragnarok, det her, ja. Han så mig. Au. Uff.
ham, jeg tror, du er noget. Let's move. Go. Kom der medic og lige redde mig der. Det gør det sgu. Har den nu? Har vi den? Jeg tror også, at vi har. Yeehaw! Au, haha, så er vi fast. Ja. Hvem kan vi kan rakke den? Resten klar, vi kan tror jeg også nok. Tror vi har den, drenge. Yeehaw! Mappet. Alle pointsene, så er der en der. Alright. Let's move. Så sørger vi for, at der ikke er flere. Det er der ikke. Sådan der. Jeg tror, den er der lige om lidt. Den tigger stadig rundt i... Tigger den ned. 4... 3. Gør så 3. 2. Og 1. Tager tilbage, Hardy. Sådan der. Victory. Godt så. Jeg håber, I nød det her lille gameplay, der nu var af Battlefield. Jeg nød det i hvert fald. Så jeg håber, I gider at følge med på nogle af mine lettere og sjove, hvad kan man kalde det, en gang imellem sjove video med lidt klassiske titler, lige finder frem i gemmerne. Men her var i hvert fald Battlefield 2, og jeg, som sagt, jeg er gammel Battlefield-nørd, så jeg har også spillet det her, jeg har spillet 1942, og
Fik også prøvet lidt 21-42, da det kom frem. Og så var der over på PlayStation 3, der røg vi over i noget Battlefield 3 og Bad Company 1 og 2 osv. osv. Men jeg vil sige, at Battlefield også har, det har ændret sig meget. Altså også noget, når man ser på, hvad det er for nogle gameplays, folk de godt kan lide at spille, og sådan på YouTube og spiller på Twitch og så videre med Battlefield 5 for eksempel. Så synes jeg nemlig, at jeg kan se en tendens, at sådan noget som Conquest desværre bliver nedtonet rigtig meget. Folk vil have det her close quarter, og så det her store large scale battles for eksempel, som jeg synes er rigtig fede. Fordi det gør, at spillet bliver lidt større, længere og lidt mere en gang imellem hektisk på nogle punkter, for eksempel. Selvom man har de her capture points her i Conquest, for eksempel, Conquest mode. Men jeg håber, I nød det derude, som sagt. Smid et like, altså smid et kommentar. Skriv, om der er nogle andre ting, I godt kunne tænke at se sådan på kanalen. Både fra PlayStation eller PC, det bestemmer I selv. Men med det, der vil jeg selvfølgelig sige, vi ses i næste video, vi ses derude, vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.